Italien er jo overforsynet med skandinaviske udposter, kan man sige, ikke i undervisningen. Men de er jo ikke særlig interesseret i vores litteratur. Nej, ikke. Altså, specielt ikke det, som ser i dag, eller som også er det på de sidste år. Og det er jo sådan, det de ligger med, synes jeg. Jeg har ikke hørt nogen. Nej, det men... Det har du måske. Nej. Men det kan jo komme. Jeg bodde et år i Paris på venstre bredd i den centrale delen av latinekvarteret for godt vet 20 år siden, par og 20 år siden. Og det totalt forandret bare på de årene, når det nå kom tilbake. Og det er veldig forandret. Alle de der små tingene som du satte pris på den gangen, det er vekk. Sådan noget er forsvundet, ikke? Ja. Altså sådan også små butikker, som havde sådan underlige ting, ikke? Som, eller som kun havde knapper. Ja, vist. Eller som kun havde lommetørklæder, ikke? Ja. Jeg har nogle meget fine lommetørklæder, som jeg købte i Paris i 1968 under maj-revolutionen. Ja. Hvor der var tårgas i gaden, så jeg var nødt til at gå ind og købe lommetørklæder. Det er sådan nogle, og der var netop en butik kun med det. Ikke? Det er sådan nogle rigtig fine nogen med broderier og sådan noget. Så du gik ud til tårgas med et ekstra vakkert med broderier? Det er en flot tanke. To år siden da jeg på Hæs var her, og de stappet overalt, altså det kommer masse folk, og de skal ut med båt, og de skal reise opp til langt, og det er jo, det kommer. Så det er jo, det er jo, hvor vi skal klare til. I dag kommer det sikkert kun 10. Jeg har talt, hvor mange vi er. Du har det, ja. Ja. Okay. Og i og med, så bliver det sådan 10-12 stykker. Ja. Fordi jeg kender Peter Waterhouse i Østrig, ja. Og han gør det også. Han gør det også? Han går. Ja. Ikke? Ja. Og han skriver også sådan. Ja. Det er ligesom om han, hvad skal man sige, han ved ikke rigtig, hvad det er for en bog, man begynder på. Ja. Om det er hans dagbog, eller det er en roman, eller der er alle mulige sidespring. Mm. Jeg har lige oplevet det, fordi noget inde i den skrift, der har han skrevet om nogle af mine tekster fra det. Ja. Fordi en ven af ham, som hedder Johannes Segner, en maler, han har lavet 99 som lærreder, hvor der er sådan længere eller kortere citater fra det. I bildet. Hvad? I bildet. Ja, det er skrevet. Det er, sådan, det er sådan billedet er, denne her skrift, mere eller mindre diset kan den være, men den kan også være helt tydelig. Ikke? Ja. Og så, der står sådan en underlig ting, som jeg tænker, det kan jeg da aldrig have skrevet. Det står, så står der pludselig disse vejse ekstase. Denne hvide ekstase, ikke? Det virker bare så næsten skræmmende og mærkeligt, når det pludselig sådan står helt ude i verden, helt alene, ikke? Egentlig en halvt dansommer. Men altså, det jeg ville fortælle, det var hans måde, og han lavede så en introduktion til den der udstilling, ikke? Ja. Som var rigtig lang. Men som ligesom glider ind i hans vandrende tekst. Ikke? Det er som om han både går
og skriver, jeg synes, det er meget misundelsesværdigt. Ja. Men muligvis er det, fordi jeg ikke er god til at gå. Ja. Det bliver sådan noget. Men jeg tænker, hver gang jeg læser sådan noget, tænker jeg, nej, det er sådan, man skal skrive. Ja. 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 Jeg kender, jo... kan du det, når du læser noget? Ja. At tænker, sådan skulle jeg lige, ja. Sådan skulle jeg skrive. Men dette er jo en tradition, som det finnes mye av i Schweiz og Østerrike fra gammelt. Ja. Og en holdning. Og sånn, England også. Ja, Nietzsche. Brukte jo å si det at ja. Det finnes ingen tanker som er verdt noen ting som helst hvis du ikke har gått det til det. Nei. Du må gå det til tanken. Ja. Hölderlin gick ju också till Paris. Ja. Och Obstfeller gick till Paris. No. Ja. Ja, det gjorde Holberg visst också. Det gjorde Holberg også. Ja. Men det var jo den gang der ikke var andre måder. Det jo, nu er der jo mange andre måder, ikke? Stem Thomas Klingeltysk, rett og slett, altså der er jo mange. Ja, og der er dialektinnslag og bakgrunn, altså. Ja. Teknologisk språk. Ja, det er rigtig svært. Og alt er på en måte forkortet på sett og vis, og komprimert. Ja, men han var en rigtig fin oplæser. Jeg har hørt han en gang. Han havde hele salen med sig, ja. Fordi han var underholdende og aggressiv. Ja. I måden han læste på. Voldsomt, du har lært. Ja, det var, voldsomt. Ja, det var meget, meget flot. Ja, det var det. Og den mærkelige var med sygdommen, at netop angreb, kræften angreb netop strup. Her, ja. Så han ikke kunne tale, og det var det, han var så kendt for. Ja. Mm. Det var rigtig synd. Så mit indtryk i Tyskland var, at det egentlig var flere som hadde hørt den, enn de som hadde lest den. Jo, men sådan, det tror jeg faktisk også er min skæbne. Ikke? Jo, det tror jeg. Jeg tror folk, de kommer mere for at høre, end de overhovedet køber en bog og læser den. Ikke? Det er så kedeligt at sidde helt alene og læse digte, ikke? Tror jeg. Jeg tror, at langt de fleste mennesker synes, at det ville være lidt underligt. Og sidde sådan med en bog med digte, og så sidde og læse den, ikke? Mm. Sådan helt alene, og hvorfor. Mm. Det tror jeg er i al almindelighed, hvis det ikke er litterære folk. Ja. Så er det svært ved at forestille sig, at det overhovedet er noget, man kan gøre. Og det går an. Ja, at man kan ikke, man kan sætte sig ned og se fjernsyn, men man kan ikke sætte sig ned med... Man kan også sætte sig ned med en krimi, måske, med en digte. Der tror jeg, grænsen er noget. Men man kan godt gå sammen med nogle venner hen og have en oplæsning. Og drikke rødvin og høre på en oplæsning og ligesom have noget at snakke om bagefter. Det er jo nok derfor, at der er blevet sådan en industri af oplæsninger. Jo, det er klart. Man kan jo faktisk rejse verden rundt hele tiden og læse op, ikke? Ja. Jeg har engang læst på en båd på Rhinen, men de er jo lukket. Ja. Hvor tjeneren sådan sprang rundt og serverede hvidvin, når jeg stod og læste, så nu er det lukket. Du har læst på en båd før. Du ja. Denne vandskrækken din, Inger, den er blevet mindre og mindre tilværdig. Men sådan nogle både, det er jo huset. Ja, det er sådan. Det kan du godt se. Ja, jeg ser. Det andet, det er jo egentlig kun en slags bræt. Ja. Sådan. Ja, jeg ser poenget. Jeg ser forskel. Jeg ser forskel, absolut. Og så er der en landgang med trapper og sådan. Ja. På normale både. Ja. Og så vipper de... Nej. Ikke før det kom en langt. Hvertfald ikke på rinen. Ikke før det kom en langt, langt ud. Ja. Hvad skal jeg gøre med min
aprikostræerne findes. Aprikostræerne findes. Bregnerne findes. Og brumbær og brum findes. Og brinten. Cikaderne findes. Cikorie, krom og citrontræer findes. Cikaderne findes. Cikaderne sidder. Cypress. Cerebellum. Fiskehejren findes. Med sin gråblå velvede ryg findes den. Med sin fjertop sort og sine halefjer lyse findes den. I kolonier findes den. I den såkaldt gamle verden. Findes også fiskene. Og fiskeørnen, fjeldryben, falken, festgræsset og fårenes farver. Fissionsprodukterne findes, og fientræet findes. Fejlene findes, de grove, de systematiske, de tilfældige. Fjernstyringen findes, og fuglene, og frugttræerne findes. Og frugterne i frugthaven, hvor aprikos. Træerne findes, aprikostræerne findes i lande, hvor varmen vil frembringe netop den farve i kødet, aprikosfrugter har. Now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, to mention, I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more. Much more than this, I did it myself.